hedder Pernille Rahbæk, og jeg har et PR-bureau, der hedder Magnet, og det er os, der har lavet det her arrangement for Floridania. Vi fik en opgave, som vi synes var rigtig sjov, nemlig at vi skulle prøve at gøre lidt mere fokus på planter, fordi tit så kender de fleste forbrugere, at blomster, det er afskårne blomster, og det kan vi alle sammen lide at have i vores hjem. Men lige præcis planter, hvordan skulle man egentlig gøre noget for, at journalisterne kunne se fidusen i det? Vi har tænkt meget over den her sag og tænkt sådan, planter, hvad er det? Vi kender hortensiaen, vi kender orkideen. Men sådan rigtige planter, det er for rigtig mange journalister for at sige det ligesom det er. Det kan godt gå hen og blive dårlig stil. Det er sådan regner, det er brændende kærlighed og nogle af de der planter, som man egentlig ikke kan lide. Vi kunne godt tænke os at lave sådan noget, som virkelig fik journalisterne til at se, hvad planter også kan være. Derfor fandt vi på, at vi skulle lave det her arrangement hjemme i min private lejlighed. Og det var simpelthen fordi, vi kunne godt tænke os at gøre det med planter rigtig brugbart. I stedet for, at man laver det alt for skørt og noget, man slet ikke kan som forbruger få ind i sit eget hjem, så tænkte vi, jamen hvis vi tager et privat hjem, så kunne vi gøre sådan, så vi laver nogle ting, der sådan er meget konkrete, og sådan kan man gøre i sit eget køkken, men at vi også laver noget fuldstændig vanvittigt, som ingen af os vil gøre i dagligdagen. Derfor inviterede vi tre forskellige personligheder. Den ene er Christiane, som er på Vild med Dans. Hun skulle lave mit soveværelse, som jeg sidder i nu. Og det har hun lavet sådan meget autentisk, meget feminin. Og jeg vil sige, selvfølgelig er der mange planter herinde, men jeg kunne faktisk godt være bo sådan her i dagligdag, hvis jeg havde råd til så mange planter. Så har vi fået Oliver Gustav til at lave stuen, og han er gået fuldstændig amok i et laboratorielignende tilstand, hvor der simpelthen er grønne planter overalt. Man kan sige, at meget af det vil man selvfølgelig ikke gøre i dagligdagen, men alligevel kan man sige, at det har inspireret rigtig mange af de journalister, der kom i dag. Så har vi fået Barbara og Tina fra Soft Gallery, som er et børnetøjsmærke, til at lave børneværelset som en jungle. Og sådan vil de færreste nok bo i dagligdagen med alle de regner, der er på jorden, der kan slet ikke komme ind. Men i hvert fald har det været rigtig spændende for os at lave den der blanding mellem showpiece, som man kender fra modeverdenen, hvor en kendt designer laver en kollektion på måske 80 forskellige stykker tøj, og så laver hun to, som kun kommer på catwalken, men som aldrig vil komme ud til forbrugeren, aldrig vil nogensinde blive solgt. Det har vi lavet i nogle af rummene, har vi lavet såkaldt showpiece, og så er der andre af rummene, hvor vi har været virkelig konkrete og brugbare. Jeg tror nemlig, at man skal være meget varsom, når man snakker blomster trends, fordi tit vil I, som ligesom producerer planterne, tænke, at det skal være helt tosset, og det skal være super avanceret. Men jeg tror på, at planter, det skal vi få ind i vores hjem på en måde, så det er super god stil. Og det skal være så konkret og brugbart, fordi inde i vores eget hjem, så skal det være lækkert. Det må godt være skørt, som det vi viser, men i dagligdagen, det skal simpelthen bare være meget mere rent og enkelt. Og det synes jeg, vi har fået rigtig godt igennem. Nu er plantearrangementet overstået, og vi har i hvert fald haft rigtig god respons på det. Netop igen, fordi folk kan godt lide den der blanding mellem det helt tossede, som inspirerer, hvor man faktisk vil kunne. Der var nogle af journalisterne, der spurgte, om de måtte komme og lave modeserie her i børneværelset, vil de gerne lave en rigtig god serie til f.eks. Vi forældre. Og i andre rum, jamen der kunne man faktisk tage masser af billeder af det her og blive ind i bladene. Så jeg synes, at vi har det, der var hele tanken netop med at vise, at det, der egentlig faktisk også er sjovt, den her lejlighed er 200 kvadratmeter stor, og der er ikke én plante i det her univers, som sådan er helt almindelig. Selvfølgelig er der nogle orkideer, som jeg sagtens vil bruge i dagligdagen ellers. Der er juleroser osv., men stort set alle de planter, vi har, vil jeg aldrig nogensinde selv have købt. Altså, jeg vil aldrig nogensinde kunne sætte for eksempel det store grønne bord, som vi har her fra Oliver Gustav, ville aldrig nogensinde have sat de planter sammen, hvis jeg så dem hver for sig.